Herberg Kongeovn, den er bygget i vinteren 2009-10. Den er bygget i en gammel lade fra 1897. Det var faktisk, det skulle have blevet revet ned, men den blev så reddet af, kan man sige, pilgrimerne. Og så er den så brugt til noget fornuftigt i dag. Der er overnatningsmuligheder, toiletter og bad og køkkenfaciliteter. Jeg har boet her på stedet siden 1983, så det er omkring 30 år. Så det må siges at være lang tid. Jo. Det har ikke altid set sådan ud her, dengang jeg overtog ejendommen. Der var det så, det har lige blevet nedlagt som landbrug. Så der var mødingen, og der var det har lige jaget det sidste køer ud af stallen, og der var redskaber rundt omkring. Det var et forladt gård, så der har været mange år, hvor jeg har kunne rydde op i tingene og omdanne det til det sted, det er i dag. Så jeg kan huske tydeligt tilbage dengang, jeg flyttede ind. En af de første ting, jeg gjorde, det var at gå i gang med at fjerne alle de grantræer, der var, fordi det mente jeg, de ikke hørte til. Så der var en masse af små grantræer, dem fik jeg så savet væk. Og så har jeg plejet de ægte danske træer, egetræer, asketræer osv. Og i det hele taget tænkte sådan lidt over, hvordan jeg gerne ville forme det, så det kunne blive et varieret natur, både for insekter, fugle. Især fugle har jeg rigtig mange af. Der kommer også Mikkel Røv forbi. Jeg kan faktisk fortælle, at forleden dag sad jeg her med et glas vin og nydt stillheden. Kiggede på Kongeovn og ventede på, at der kom en odder dernede. Men lige pludselig hørte jeg noget pusler om bag ved mig. Så der vendte jeg mig om, og der stod Mikkel Røv og kiggede på mig. Og ligesom han sagde, god aften Michael, så sagde han, god aften Mikkel. Så lundte han bare videre. Og så tænkte jeg, hvor søren var det i det vin der? Og så 5 minutter senere, så kom han tilbage igen, stoppede op og kiggede, nikkede, og så lundte bare videre ud i skoven, så der naturen har man tæt på. Gæsterne, det er de fleste er nok kvinder, men efterhånden er mændene begyndt at komme med. Og jeg har snakket en gang om, at om ikke vi skulle opfinde noget, der hedder pilgrimsdating. Så det kan være, at det kommer helt af sig selv. Egentlig har jeg lært meget om mig selv, og faktisk også en hel del om andre mennesker. Men som jeg har herberget her, så er man jo rimelig tæt på hinanden. Altså jeg er over og snakker med mine gæster, når det ankommer, hvis jeg er hjemme, og så om aftenen, og vi skal ligesom afregne. Så jeg lærer folk lidt at kende, og jeg må se, at der er meget forskel på hvordan vi er og hvordan vi opføres. Så det vil jeg sige, det lærer jeg meget af. Og så hører jeg mange gode historier, folk kan fortælle. Mange af dem, der kommer, det er folk, der rejser en del, og det er interessante mennesker. Så det fortæller mange ting, det gør det.